Hvad så, fremadfans? Jeg hører, at vi har solgt halvdelen af vores billetter, vores kongetilbud, der er til kampen mod Esbjerg, og vi har virkelig brug for jer. Så gå ind, få købt de billetter, få drukket en masse bajer, og så sørger vi for, at vi vinder kampen. Ses på fredag.